Hej, vedder! Så blev det maj måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Øhm, den her video, det er til vedder, sol, måne og ascendant, og jeg vil altid anbefale dig at se din måne- og ascendant-video, for nogle måneder resonerer de bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det er sagt, vil jeg også anbefale dig at, øh, at se din maj måned sidste år, for det kan være, at dit budskab er at finde der. Vi er alle sammen født forskellige årstal på forskellige tidspunkter af døgnet, og derfor er der forskel på, hvornår ens budskab kommer til dig. Øhm, når det så er sagt, så lad os komme videre til din læsning, fordi det bliver jo en spændende måned. Altså, der er, der er sket noget uh, uventligt. Vi har uh, tårnet, som kommer med, med midlertidig kaos. Det, uh, det kommer som, uh, som når der er sådan den her følelse af at blive taget med bukserne nede, eller få trukket tæppet væk under benene på os. Så der, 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 der er altså startet en eller anden form for chokreaktion i dit liv, det havde du fandme ikke set komme. Og hvordan skal du håndtere det her? Altså, hvad, hvad gør du nu? Øhm, og hvordan kommer du videre på det? Det, det jeg altså over, øh, overordnet ser, det er altså øh, en sorg, der er øh, der gammel sorg for for nogle af jer der sidder derude og for andre der handler det altså om et, øh, et, et forhold der er, der er slut. Det kan være et et venskab. Øh, det kan være en øh, øh, altså jeg, jeg har også altså også den her fornemmelse af at, at for nogen der handler det altså om noget, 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 noget sygdom som, øh, som der er noget øh, sorg der ligesom skal skal bearbejdes. Jeg fornemmer altså ikke noget øh, noget død og død død og ødelæggelse, men der er altså noget sygdom, som lige skal igennem fordøjelsessystemet, hvordan man ligesom skal håndtere øh, den her nye tilværelse. Øh, og, øh, og det er lige præcis det, jeg, jeg får ind, det er en ny tilværelse, og det kræver, at du går i tænkerum, det kræver, at du mærker efter, hvad er det egentlig, der er rigtigt for mig. Fordi når vi taler om fire svære, svære er altid det, der er svært at håndtere. Og nogle gange så er vi nødt til at gå i ene rum, vi er nødt til at mærke efter, hvad er det egentlig, jeg føler inde i mig. Og den eneste måde, man kan det nogle gange på, det er, når man er alene. Fordi det er det eneste tidspunkt, der er ro til det. Hvor der er plads til det. Og hvad er det egentlig, du føler? Er det godt? Eller er det ikke så godt? Og hvis ikke det er så godt, hvilket det starter med ikke at være. Øh, hvad, hvad, hvad skal der så til, for det bliver? for det bliver godt. Hvad, hvad kræver det af dig? Øh, hvad kræver det af din familie? Hvad kræver det langsigtet? Hvad kræver det kortsigtet? Men, men sæt dig selv i fokus og, øh, og, og, gør noget, der, der, booster, der booster dig. Øh, det var meget specifikt, men, øh, men overordnet af energierne er energierne altså bare Hårt arbejde. Hårdt arbejde øh, for at, at få øh, for økonomien til at, at hænge sammen. Men det fortjener sig virkelig også, fordi du har altså du har altså 10 mønter, eller 10 ja, mønter. og 10 mønter handler altså om forbedring rent økonomisk, det handler om, øh, om familie, det handler om sammenhold, og det handler om at tu og tale om, om, om tingene og gøre aktion. Ved tingene. Så der sker altså en positiv udvikling, selvom det starter lidt øh, med, med de tunge energier. Du har altså også fået øh, kortet fire mønter, og fire mønter handler altså om, at du er lidt reserveret her i maj måned, i hvert fald til at begynde med. Du holder kortene lidt på... Øh, på egen banehalv del, og, øh, og du lader ikke rigtig øh, folk komme øh, kom ind i dit aperie med mindre, at, øh, at, de, øh, at de kender dig rigtig godt. Ellers er der ikke nogen, der rigtig får at vide, hvordan du har det, for du, du har altså lige nogle ting, du skal have styr på inde i dig selv. Uh, du har fået kortet uh, Wheel of Fortune, altså et fantastisk kort. Lykkehjulet som kommer med, med lykke og uh, og forbedring i uh, i tilværelsen. Så uh, så so, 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 so man kan sige, uh, det er det går fra den ene yderlighed til, til den anden. Det begynder at, at klare op. Det begynder at lysne sig. Æ, økonomien bliver bliver bedre. Der bliver der bliver jublet på på baggrunden eller i baggrunden af dig. Så der er altså, der er virkelig opbakning omkring dig og hele dit, dit væsen. Du er på den rigtige vej, og du skal bare blive ved at, øh, at fortsætte med, øh, med den, øh, på den vej, som du befinder dig på på nuværende tidspunkt. Og, øh, og jeg, øh, jeg har altså også lyst til at sige, at selvom at øh, lykkehjulet ikke handler om vejskifte, så ser jeg altså et vejskifte for nogle af jer. Nogle, der simpelthen tager en... Øh, øh, hvad hedder det? Øh, 180 graders vending og nu skal der altså nu skal der altså bare ske noget nyt altså øh, øh, der, er, der, er, der er fokus på øh, på tempoens altså på at, at balancere der handler, det handler rigtig meget om kommunikation øh, Husk at talt, at du holder, altså du holder. du holder, du tingene for dig selv i starten af måneden, men temperansen kommer altså ligesom at hjælper dig med at blødgøre dig lidt, så det bliver lidt nemmere for dig og, eller for andre i dit nærmiljø at komme tæt på dig igen. Og husk at åbne op og fortælle, hvad er det egentlig der sker inde i dig og sæt nogle ord på. Hvad Er du ked af det? Er du, er du glad? Hvad? Hvad, hvad kan vi gøre for, øh, for at hjælpe dig øh, bedst muligt? Men simpelthen at øh, kommunikere, fordi der er, der er meget fokus på kommunikationen, der er meget fokus på balance og øh, og ligevægt i øh, i dit liv i, øh, i maj måned. Overordnet, så, så, er det, så er der altså virkelig positive energier. Øh, du har altså også verdenskortet, og verdenskortet kommer altså med, med en afslutning af, af cykluser, du gennemgår. Altså, så der. Øh, der er altså noget, der, der, bliver, der bliver lukket af for noget nyt, det kan begynde. Øh, og, øh, og verdenskortet kommer altså også i, ofte i forbindelse med en rejse. Så måske du er ved at planlægge en rejse, eller måske du simpelthen rejser her i maj måned. Det vil i hvert fald være godt for dig at komme ud under alle omstændigheder og øh, få noget frisk luft. Øh, og, så, og så har du bærnes knægt, og bærenes knægt, han kommer med kærlighed. Han kommer, han kommer og tilbyder dig øh, sit, øh, sit hjerte. Men er du, og er du villig til at, at modtage det i det her tilfælde, der har vi et lille barn, som tilbyder sin kærlighed. Så øh, øh, s s s kig på dine børn, hvis du har nogen. Øh, måske det er i virkeligheden er universet, der rækker ud efter dig og hjælper dig med at få det barn, du altid har, har drømt om. Øh, men, men, men kærlighed er virkelig i, i føresædet for dig, selvom der er mange ting, der ligesom skal igennem fordøjelsessystemet for, for vederen i den her, i den her måned. Øh, det gode råd, det er, det er balance. Øh, og det er, ved at, det er virkelig ved at, at ske nu. Øh, maj måned bliver altså måneden, hvor, øh, hvor der bliver en højere enhed, øh, og hvor, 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 der, hvor tingene stabiliserer sig for dig. Øh, så har du fået kortet mirakler. Så ved at mirakler altså også sker for, øh, for dig. Øhm, og øh, og selvom, det, selvom det starter lidt sort, så ved at, at, at himlen og universet åbner sig altså i den grad for dig. Øhm, de sidste to kort, jeg har trukket til dig, det er englekort. Og det øh, første kort, det er, lad ikke gå, solen gå ned over din vrede. Så du skal ikke lade, lade, lade vreden tage kontrollen, øh, give slip på vreden have tillid til at alt nok skal ordne sig og vide at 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 hvad hedder det universet i den grad hjælper dig igennem den her periode i dit liv og så har du fået kortet lad din læg din fortid bag dig og luk de nye muligheder ind så åben vinduet og få noget frisk luft ind tag nye chancer kaster ud i nye begyndelser og åbn dit hjerte fordi du fortjener. Du fortjener at have det godt, og du fortjener vitalitet og medgang i den grad. Og du har jo så mange mennesker i dit nærmiljø, der hjælper dig og støtter dig og giver dig et puff, når du lige har brug for det. For det får du brug for her i maj måned. Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Jeg håber, det gav mening for dig. Jeg ønsker dig alt held og lykke. Klik i hjørnet øh, på abonner, så får du en besked lige så snart, at, øh, at jeg uploader en ny video. Og ellers så ses vi i øh, næste måned til en ny læsning. Tak fordi du kiggede med. Hej hej!